minutter her tilbage fra Hassan, og jeg er bange for, at han har stresset for meget til, at han kan nå at trykke R3. Jeg ved ikke, hvordan man laver den. Jeg vil bare gerne høre. Når Blanco hop, det er... Jeg vidste, den ville være. Man kan spørge om alt på den her stream her. Derfor har Hassan sat den ind. Ja, der er stadig ikke noget Let's Go Baby. Tænker vi godt glip af Let's Go Baby på scenen. Altså. Det er også det, vi tænker, det er sgu federe, at de får lov til at bestemme, end at vi bare sidder og bestemmer det hele. I har helt sikkert nogle favoritspillere derude, som vi gerne vil have på streamen, og så vil vi da gerne efterkomme det. Ellers er det bare os, der vælger kampen hele tiden. Men jeg har lige at vælge ordentligt, ikke også? Jeg hører til gengæld, at den sidste gruppekamp næsten lige er gået i gang, så jeg har bedt admin om at få hurtigt verificeret inde på tournament. Der skal man lige trykke på en knap og sige, ja, det er godt, du er videre. Så vi er helt klar til, når det så er, kommer det sidste resultat, så får vi skudt afsted et playoff, som I kan få lov til at stemme om, hvad for en kvartfinale vi skal se. Skal vi lige se Lasse lukke den her til, og han kommer lidt for sent med sin ballgoal. Så Hassan har sådan en chance her nu. Igen, han stresser for meget. Det irriterer mig. Undskyld, det irriterer mig lidt. Det er sgu ærgerligt, fordi han har i realiteten to chancer, hvis han vil have det. Men han begynder at stresse rigtig meget. Man har set det meget før, at de her 20 minutter. Men det er fordi, de glemmer måske, at det er 6 minutter halvand. Nu har en god chance her. Og får straffespark. Og vi så altså her før, og rødt kort, ja, det er sådan lidt lige meget. Men sådan skal jeg altså have den her ind, for at komme videre. Hvor kæft nogle kampe, vi har fundet til jer, ikke? Og lad os... vælger rigtigt. Så fik vi råd til køkken. Der var den. 3-3, altså. Og umiddelbart så...